Alright, skal vi bare starte fra bunden af? Den første kandidat, vi har til setup review her, det ligner en, det ligner en sofa, vil jeg sige. En sofa-pude, sofa-hynde, med en MacBook Air på. Det ligner en, en M1'er. Jeg tror, det er en M1'er, det her. Ganske fornuftig PC. Jeg ved, måske lidt flere RAM i. Måske lidt mere SSD-plads. Måske truly a chooser. Så har vi Doggy her. PlayStation 5 har en PC. Oh, det er over hans PC. Det er lige så stor som hans PC, man. Holy shit. Så har han Anti-Sit Musimon. Det er stærkt. Skrivebordet. Hvad jeg kan se, så har du stikdåsen op på bordet. Jeg ved ikke lige, hvad du laver med en omgang krydderier på bordet. Men det er sådan set fint nok. Nej, få krydderierne væk. Rydde lær på skrivebordet. Smid stik. Især stikdåsen. Og tape den under med dobbeltklippet tape. Under bordet i stedet for. De skal ikke ligge oven på bordet. Skarmarm. Altid en god ting. Toiletpapir ud i siden. En rigtig lille. Rigtig lille. Frækkert, hva'? Lille hyggesetup der, lidt LED-lysbetjening, lidt vand og sådan noget der. Ja, det ligner ikke, der er så meget plads igen. Jeg ved ikke, om det er et hjørneskrivebord eller hvad det er. Igen, skærmarm. Altid lige til. De rykker 100. Der er en, der styr på der. Han kører et gaming-skrivebord. Der er lidt advent-hygge. Der er lidt snold. En gokkesok. Der er en fodbold. Der er godt nok rigeligt med fart på kablerne, og der ligger også en stikdås her. Få skaffet dig et wireless headset. De kan sgu være alt fra ingen penge til mange penge. Skaff et wireless headset. Sidder og spiller Fortnite på PlayStation herover. Ligner det. Man spiller bare med controller på PC eller hvad? Ja, det tror jeg, det gør. Men godt med setupet her. Det kan også godt se, at musemotten her på trænger måske lige til en vask. Den ser lidt... crisp ud. Ellers godt med julehygge. Godt med skærmarm. Det er godt at se. Og så også vende computerens ud. De stik her kan lige så godt vende den anden vej. Det ved jeg ikke lige, hvorfor de vender den vej. Det ved jeg ikke lige, hvad der sker der. Jeg ved ikke lige, hvorfor du har... Jo, er det mig fra nu af? Hvor fanden ser du sønder samtidig? Det er fandme ægte fan, det der, der sidder og kører to streams samtidig. Trådløs mus ud til keyboard også. Fortnite keyboard. Det er jo nok tæt større, hvis der er mig, hvis du har synes, det er fint. Der er lige en lader til AirPods'ne. Det ser sgu meget fint ud. Det er også lidt hygge. Faktisk meget clean setup, det her. Der er ikke på set, der er ikke en skid under. Mega clean setup, det der. Også det meste ser wireless ud, faktisk. Det ser faktisk rimelig nice ud, det der. Det kan noget. Hvis du lige får en skærmarm til de to skærme der, så har du altså alverdens PC-plads. Kæmpe clean. Det er faktisk det eneste, der næsten skal være på. Søborg Faxe Kondi-hylden her. Lidt tubeboard. To keyboards. Tre keyboards efter København. Men han har skærm på skærmarm her. Det er fandme next level. Han har sådan en BenQ-monitor på skærm. Jeg ved ikke, hvorfor er der spækbart. Spændende setup. Søborg varmeste by. Der er sgu lige et glas der. En wireless charger. Keyboard og mus. Det ligner ikke sådan et competitive setup. Det der, det ligner mere sådan et, man sidder og chiller ved. Razer-mikrofonen. Mest goofy-ass mikrofon nogensinde. Kæmpe space station af en PC. Det ser også meget fint ud. Jeg tror, du kunne lave det endnu mere. De der fødder der til Asus-skærm er sådan lidt halvblad store i det. Hvis du fik skaffet skærmarm, det skulle altid anbefaling herfra. Det er jeg i hvert fald været rimelig glad for. Så hænger de lidt og har dem, hvor man vil have dem. Måske lige stikdåsen her, for den underbord, så den ikke behøver. Den burger ligge der, og du kan lige bare dobbeltklip med tape under. Der er også et clean setup der. Et lækkert hvidt skrivebord, en chillerne AOC second skærm. Det der skal til, der er skærmarm på den main skærm. Der er faktisk ikke så meget pis der. Det ser faktisk ud. Jeg ved ikke, hvorfor det er de der buede skærme, der man har det ikke lige så fedt med. Den ved ikke lige helt, hvad pointen er med dem. Light mode. Ja, det skal man have. Men ellers, det ser meget clean ud. Det ligner bare sådan meget casual gaming setup, og så har han lige fået en ekstra skærm til. Og der er kablerne også trukket her meget fint og sådan noget der. Det ser faktisk meget 100 ud. Faktisk genialt nok at samle kablerne op fra den samme sted af, og så køre dem lidt længere hen til den næste skærm. Det er bare lort, hvis man ikke har nogen over 32. Ja, yeah, kan ikke se, hvorfor de skulle være sådan i hvert fald. Der rykker My Guy skulle lige en bitte mouse. Wireless også. Keyboard også fint. Gaming computer der også. Jeg ved ikke lige, hvorfor den... Det er selvfølgelig bedre, den står ovenpå. Så nok musemålplads er nok fint. Måske en skærmarm til. Det ser sådan lidt sjovt ud, det er skubbet helt derhen. Hvorfor har du din trøje omvendt på, Freja? Det er meningen, din boomer. Clueless. Modding. I hvert fald skal lave en Jaxi modding emote. Der er sgu en PlayStation. Jeg ved ikke lige, computeren er henne. Meget stort... Jeg vil sige også en second skærm, vil jeg sige. Og så får en skærmarm på. Det skulle være 100 nok. Måske også en ny mus, eventuelt wireless. Føler, der er sgu rimelig Gucci setup her også. Der er sgu en, der sidder her i mors kælder. Tre skærme. En wireless charger engang, lidt radarpedaler og lidt 100. Godt wireless headset, wireless mus også, tastatur. Og fandme en, der har SteelSeries grinden her, det er fandme 100. Eventuelt nogle nye skærme, der måske passer lidt bedre ind, hvis du har råd og lyst til det. Skærmarm på også. Det var sgu til at have et mega godt setup der. Jeg tror faktisk, hvis man har det skrivebord der samt en skærmarm. Altså hvis man kan have lyst, så har skærmarm, der holder alle skærme. Det kan godt anbefales. Men der, jeg har jo den skærmarm, der holder hver enkelt skærm, fordi så er der ikke noget, der bliver blokeret. Fordi hvis du har den der, hvor der går en arm ud bagved også, som skal holde den, så det ligesom bliver holdt op for en af, så bliver det bare noget bøvl. My guy har snydekoder til venstre. Hvor lang tid siden, du har lavet sådan noget fjol her. Ja da. Wireless mus ser det ud til. Hvis det ikke er, så skal det være det. En rød Hyperx mikrofon. Jo, det er sgu da ham, der er imposteren. Du. Nå, men nogle skærmarm til vil nok være helt sneakers. Det ser ud til, at der er så meget skrivebordplads. Men det vil give lidt. Men ellers ser det ud til, at du sidder og hygger dig på det setup der. Der er ikke så meget der. Jeg ved ikke lige, hvor computeren er. Så mikrofonen kommer også bagfra. Det er faktisk fint nok.
også meget fint setup. Jeg vil sige, wireless mus også. Det kunne godt se ud, hvis du skal have musen helt hernede i hjørnet, så ser det ud til, at du har fået lidt snor. Ja, i forhold til, hvad der er at gøre med, er det nok fint. Jeg ved ikke lige, hvor computeren står henne, men der er plads på skrivebordet, så få den deroppe på en eller anden måde, eller få den under. Okay, fart på Frejas. Der er lige dags, så det siger noget. Sprinklervæske. Nogle nisser op på computeren. En skærmarm, der holder alle tre skærme. Kamera også. Mikrofoner gennem væk. En studielejlighed værd, det skulle ret clean. Det er mit, der er logget ind på Fires Discord. Ja, det gør med dig, Emil. Citrus washing gloss. God cable management der. Er det så bare reservedelshylden det her, eller hvad? Så der er Bertrams. Okay, solid stol, du rykker der. Man kan godt se, der går godt i firmaet. Fornuftig headset også. Mus keyboard, chill også. God størrelse mus, som har der plads. Skærmarm, lidt lækkert. Grinder setup. Hvad siger hun? Nu siger det ikke grimt. Kæft, vi bliver fame nu. Er for satan. Oh, bro. 12 dåsekolaer. Holy shit, dude. I løbet af en dag, og så også vodkaen. Han er thirsty. 10'er setup. Bro, no cap. Altså, hvad fuck foregår der? Far på det setup der. Jamen, rydde op på skrivebordet, så kan vi snakke om det. Der er lige et par sneaks, der lige står og hygger der. Et par små højtalere, mus, keyboard. Det ser sgu ud til at være meget chillerende gamer setup, det der. Eventuelt smid, der er plads til en second skærm her, hvad der siger. Eller her. Du kan sagtens have en second skærm her, hvis du får en skærmarm. Det er det, der gør. Altså, second skærm og skærmarm er fucking 200 IQ, for så skal du have skærmen der, hvor du har musen. For jeg tog de samme plakater. Manden har noget lydkort af en værk. Der er sgu lige en vinylspiller. Der er lige nogle KRK-højtalere på nogle fødder. Fucking sneakers. Ikke lige det fedeste skrivebord i verden, vil jeg sige, men det ligner et hævesinke, der er blevet... Der er smidt egen bordplade på. Og så en god kontorstol. Det ser ud til at være et rigtig lækkert kontorsetup, det der. Her man melder snakken. Den mindste Omen-PC i verden. Skærmarm lidt lækker. Kæmpe musemod. Mus. Trådløs tastatur. Også rigtig sneakers, der er en lille god trådløs lader ved siden af os. Det er sgu også ret clean setup, det der vil jeg sige. Meget clean. Der er lige lovligt mange kabler der til syne her og der, men hvis man kan lege lidt med det, så er det jo fint nok. Grinder setup her, der så kunne også lige der have en skuff nedenunder. Grineren. HyperX mikrofonen på en blue stang der. Webcam helt derop. Eller en keylight af en art. Så det er et rimelig god grinder setup, det der. Og så er der lige sådan en tavle, hvor man lige... Det, er det ikke fra IKEA, den der? Så kan man lige hænge nogle ting derop, headset og sådan noget der. Og lidt gear. Faktisk meget smart. Jesper, du skal søst alvorligt tage dig sammen. Mate, du har haft Rolex, og du har fået helt ny bil A3, men du står og rocker, og så har du fodbad dernede. Du kan få det skrivebord, jeg har skrald til 150 kroner, mand. Det er et make-up-bord til kvinder. Prøv lige at overveje ham der. This guy really pulled up in IKEA and bought this. Altså, ekspedienten har jo troet, at du fucking skulle købe til en kæreste eller et eller andet. Jeg er ikke stivt. Straight out of Jysk bord, mand. Nå, men der er også et setup her, der er rigelige pladser på bordet. Du kan se computeren under bordet. Jeg vil egentlig godt have taget den op på bordet, hvis det var mig. I forhold til skjulekablerne er det selvfølgelig lidt bedre, det der. Og der er også en XLR-mikrofon og et lydkort der. Ja, en dybere musse måtte være også sige. Den er ikke sådan så mega gamervenlig, den der. Men også fornuftigt setup. Det er godt med skærmarmene der. Det giver sgu lidt plads på bordet. Det er lækkert. Er det ikke engang løgn, du kan se, hvordan det der plastik, det er sådan begyndt at gå op, fordi man har haft sin arm der for længe. Manden kører snackathon herover, mand. Grinder. Eller Fortnite. Først smæk på keyboard. Wireless mus også. Det er godt at se, boys. Et en gang. Måske kunne stuen godt få en upgrade. Så et par skærmarmer, og så få kablerne under bordet en gang, så vidt muligt. Nogle gange sidder jeg også på Jax's loft. Det spærer. Hvilken mus måtte du rock til et hjemmekontor? Nej, men prøv lige at se her, hvis man nu går ind på antisimp.dk, så er der både undertøj, underbukser, badeshorts, bæltetaske, stor taskes taske, sengetøj og musemotter. Og faktisk, hvis man bruger rabatkoden JAX20, så får man 20% rabat på det hele. Så man gerne vil have en ny hoodie, t-shirt, noget sengetøj, noget undertøj, lidt til kæresten, lidt til sig selv, whatever. Nå, hvad her også clean setup. Der er nogle skærme, der er blevet smidt op på skærmarmen. Det er lækkert at se. Lidt kabler til lige at lade telefonen og AirPods'ene. Nogle kabler, der er... Jeg kan ikke lige helt se... Okay, er vi enige om, computeren er sat op i skrivebordet? Det er fucking genialt, det har jeg også selv gjort. Kablerne herover, det kan jeg ikke lige se, hvorfor de skulle være det. Man kunne måske køre dem rundt om der, herover i siden og så under. Men clean setup, det holder sgu ned. Og slækker med et lille verdenskort. Okay. Okay, det er bare wide angle billeder, den der er bare ultra wide, den skærm der. Ny stream deck også. Rigelig med skærm. Jeg vil sige, når du har lige skærm der, det setup der, så skal jeg også køre den wireless mus, hvis jeg har dig. Men stille nok setup. Tillykke med dit medlemskab af Vejle Boldklub Kids. Fucking my guy, man. Solid diplom, du lige rykker der. En varm inventory med skins. Discord-serveren ved siden af. Flot tastatur også. Musen kunne godt være wireless. Det ser ud til, at du kører grinder mode med skærmen tæt på. Få en skærmarm på, så chiller du. Han har simpelthen ryddet op imens. Crusty ass stol. Dine røvhår svedte til. Der er sgu lige en antisim trøje også. Der skulle blive ryddet op imens. Det er stilet. Jeg vil stadig sige, at det ser ret trængt ud. Det setup der, nu ved jeg ikke om bordet, det sidder helt ind til væggen. Eller er der skærmarm på, eller sætter bare... Og det er fordi, du har computeren bagved. Altså, jeg mener, der er plads til computeren herovre, så smider jeg lige derovre. Og det er en antisem musemot. Har ikke penge til at skaffe mig af med Fortnite-tastaturet og kontorskærmen. Okay, han er down bad ham her. Han sidder og kører en Smirnoff alene en lørdag aften. Drukket et par øl.
Måske så er det Sprite, en små sure, en små sur mere, en kop kaffe, foran at tage turet wireless mus på jordens mindste musemod. Mate, jeg vil sige til dig, det der, det er en fake Twitch stream. Den der hedder ikke Spoonie inde på Twitch. Down bad. Det er den der white skærm der, sindssygt nok. Så har du større musemod, væk med alkoholen på en lørdag aften alene, det er ikke sundt, det er ikke godt. Han bruger Firefox. Hvad hedder hun så? Hun kan godt slå mig som en, der hedder Mia. Hun ser sød ud. Og der er en, der rykker en helt god medianskærm her. Computeren over på regionen ved sengen, stilet nok. Det ser ud til, at der er vildt meget plads her. Eventuelt skærmarm på, måske en ny skærm. Så har vi sgu et setup midt ud i stuen. Solid skrivebord, solid musemod, helt vildt blare sekundskærm. 12 dåsekola. 12 dåsekola. Dags. Men ja, er det en kontorstol under bordet? Dags, altså vist ikke. Vi tager lige sidste setup her. Det har gakke. Gamer keyboard, du mangler dine tastaturtaster. PC op på. Bro, er du ikke sådan 13-14 år? Hvordan har du sådan gamer PC og MacBook og alt muligt udstyr, mand? Fuck, I lavede jeg. Og kæmpe kamera også, altså. Akkes forældre må være rige. Mate, skal du se mit udstyr, dengang jeg var 15, mand? Nu til NPF nakke mine knapper. Hvor gammel var jeg i 2015? Der må jeg være 14, ikke? Vel at mærke et år yngre nakke. Gamer PC køb jeg for konfirmationspenge low key. Skærm køb jeg brugt i min storebror. Skærm har jeg også købt sådan brugt eller fundet i genbrug. Mikrofon har jeg også selv købt. Mus tastatur koster også noget 800 kroner. Det var også en anden tid, dengang jeg streamede. Der var sgu ikke lige så mange viewers eller noget som helst dengang. Der var ikke så mange på Twitch. Youngest Sunset Guy. Men jeg er fornuftig setup. Måske en ny mikrofon, men den holder jo stadig 100. Blue Snowball, det er sat mig også jordens mest weird ass designet mikrofon. Sidste jeg kunne være bedre. Jamen skærmarm. Måske en gaming monitor frem for det der Dell kontorpis. Koster 150. Jamen den er hjernedød billig. Den er fandme også OG. Min storebror startede med at bruge den på YouTube.